Hej alle sammen. Jeg hedder Thomas Telling. Jeg er filosof og forfatter. Jeg har skrevet en bog, der hedder Kære Mille, som jeg selv synes er en oplagt konfirmationsgave. Og det håber jeg, at I vil overveje. Nu læser jeg en lille bid fra den her bog, og så kan I jo selv vurdere derudfra. Kommer nu. Det helt særlige ved tid er, at vi kun har en begrænset mængde af den til vores rådighed. Og ikke nok med det, vi ved aldrig, hvor meget vi har tilbage. Så hvor vælger vi at rette vores opmærksomhed hen i den tid, vi råder over? Få spørgsmål er vigtigt at give gode svar på end dette. Og hvis du tænker tilbage på kapitlerne her i bogen, så vil du se, at det i bund og grund af det, de fleste af dem har handlet om. Tid og opmærksomhed er simpelthen de ingredienser, vores liv består af. Du kan nærmest sige, at tid og opmærksomhed er vores liv. Og derfor så kan du heller ikke gøre noget mere gavmildt, end at give din tid og din opmærksomhed til et andet menneske. Forældre, der giver deres børn store julegaver, hvis de har dårlig samvittighed over, at de ikke har tid til at være sammen med dem, de er ikke gavmilde. De har tværtimod været nærige med det, der er allerstørst værdi, deres tid og deres opmærksomhed. Det fantastiske er, som jeg også har antydet flere gange undervejs, at tid og opmærksomhed det er en gave, der flyder begge veje. Når vi giver vores tid og vores opmærksomhed til andre, så giver vi dem en del af vores liv, og vi kommer til at føle os mere levende, mens det sker. Hvis du indimellem har undret dig over, hvorfor jeg er så rasende gal på teknologivirksomheder, der udvikler sociale medier med det ene formål at få unge til at bruge så meget tid på dem som muligt, så finder du svaret her. Det er simpelthen intet mindre end jeres liv, de stjæler. Hvad bilder de sig ind? Ja, det var en lille bid fra Kære Mille. Jeg håber, du også vil læse den, eller måske give den til din datter, eller til din søn. God fornøjelse.